Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. Der var engang for længe siden en konge, som hed Kong Flæskedrag den første og forhåbentlig sidste. Og en dronning, som hed Bips. Kong Flæskedrag den første og forhåbentlig sidste, og Bips havde mange år så inderligt ønsket sig et barn. Hvorfor, aner jeg ikke, men den dag, hvor Bips fødte en lille pige, var den lykkeligste i kongens og dronningens liv. Hun skal hedde Tossepose, for der er ikke nogen i den hele verden, der hedder det. Så satte jeg lærer, skal den hedde Tossepose, og vi skal holde en mægtig fest. Og på den måde sluttede mange års tungsind i kongemøde. Fra hele verden kom gæster snart til landet. Adelsfolk og tjenere, knægte og riddere. Mester, vi tager ud og fester. Knæk, frikadellestek. Det blev en mageløs fest, som man kan høre sammen og sange om den dag i dag. Flagene flagrer og vimperne meget. Trommer, og botthorn blæste. Og alle afsang landets nationalsang 8 stemmen og med brummer. Men kong Flæskedrag den første og forhåbentlig sidste, og dronning Bips havde begået en vældig alvorlig fejl. De havde inviteret de glade feer fra syd og øst, men de havde glemt at invitere den sure fe fra nord, og derfor blev hun simpelthen noget som åben og mose. Hun dukkede op lige midt under middagen, og så stillede hun sig lige midt på gulvet og sagde: Jeg forbander jer alle sammen med en forbandet forbandelse, som er meget grusom, og når prinsessen bliver 14 år gammel, vil hun stikke sig på et eller andet, der gør forfærdeligt ondt, og dø en meget grusom død, hvorefter hun så vil dø igen. Hvad for en fisk? Må vi få den en gang til? Kæft, din gamle kælling. Hokus pokus vil I klatkage, nu er I alle sammen forbandet. Så fløj hun ud af vinduet på sin skæve støvsuger. De glade feer var ikke i stand til at ophæve forbandelsen, men de havde kraft til at mildne den. Du stikker mig i øret med din åndsvære pind. Nej, det er en tryllepind. Jamen så stikker du mig i øret med din åndsvære tryllepind. Det er dit dør, som kommer i mit tryllepind. Og da de var færdige med at sige det et par timer senere, så fremsagde de begge to en trylleformular. Hunde miaver, katte gør, ingen folk går rundt og dør. Torsk kan flyve, spur har skæld, ingen kan slå jer ihjel. Alle her, hvor slottet står, skal sove i 100 år. Og så gik tiden. Tossepose voksede, som børn har for vane, og da hun nærmede sig 14-årsalderen, fjernede man alle spidse ting på slottet. Skal vi tage en stikprøve på det her? Du må da være stik tosset. Det er jo bare stikkelsbær. Hvad er det, der stikker dig? Stik du bare af. På sin 14-års fødselsdag var Tossepose alene hjemme, og hun gik på opdagelse i slottets 1000 gange og rum. Pludselig kom hun til en dør, som hun aldrig før havde set. Bag den førte en vindeltrappe op i et afsides tårn, og øverst oppe var der en lille dør med rusten nøgle. Jeg skrev en pissemor, der hedder Bob, og er også blevet sprængt i luften. Sprængt i luften? Ja, i morgen kan jeg jo i spejler. Så på min år, og så sagde det bimser og bom. Hvad er her? Nu skal jeg vise, hvad jeg kan med rødhed. Men lige så snart Tossepose var blevet stukket, så gik den sure fes forbandelse i opfyldelse. Tossepose faldt i en dyb søvn, og søvnen bredte sig over hele slottet fra kælder til kvist. Den bredte sig over hele slottet fra kælder til kvist. Heste, køer, grise og får faldt i søvn,
Og kongen og dronningen, som kom hjem i en taxa lige i det samme, faldt også i en dyb, dyb søvn. Kongen og dronningen, som kom hjem i en taxa lige i det samme, faldt også i en dyb, dyb søvn. Rundt om slottet begyndte en vældig skov af gamle poser med køkkenaffald at vokse frem af jorden helt af sig selv, og for hvert minut der gik, blev den større og større, til hele slottet var forsvundet bag den vældige hække affaldsposer. Ude i landet gik rygter om den smukke prinsesse Tossepose fra mund til mund, og for hver gang historien blev fortalt, blev hun smukkere og smukkere. Sådan gik der næsten 100 år, men så kom en kongens søn fra et fjernt land. Jeg gik ind til den prægtige prinsesse Tossepose. Kost det, hvad det vil! Hvor fanden er hækken henne? Det var da lige godt kort. Netop som han red over gårdspladsen, vågnede folk og fæ overalt på slottet, og fortsatte med at gøre lige præcis nøjagtigt det, som de havde været i gang med at gøre for 100 år siden. Ja. Pause! Taxichaufføren, som havde kørt kong Flæskedrag den første og forhåbentlig sidste, og dronning Bips hjem, vågnede og sagde: 40.575.850.000 og en østrig. Den eneste, der snakkede videre, var Tossepose, for hun var rent ud sagt den værre sovetryn. Kongesøn var godt nok lidt skuffet, da han så hende, for hun så ærligt talt ikke særlig godt ud. Men han tænkte, hun nok havde mange penge. Og så kyssede han hende. Og så blev de enige om at gifte sig og leve lykkeligt, til han havde brugt alt, hvad hun ejede. Og så bød kong Flæskedrag den første og forhåbentlig sidste, og dronning Bips til bryllup, og der blev en mægtig fest på slottet. Rygte om den går endnu den dag i dag. Desværre havde kong Flæskedrag den første og forhåbentlig sidste, og dronning Bips endnu en gang begået en uheldig fejl. De havde godt nok inviteret de fornøjede feer fra syd og vest, men den sure fe fra nord havde de fuldstændig glemt at invitere igen, og hun blev lige så edderhamrende mopset, som hun blev sidst. Hun stillede sig lige midt på gulvet under middagen og forbandede dem alle sammen igen. Jeg forbander jer alle sammen med forbandet forbandelse. En gang til, og den her gang så bliver virkelig fokus blive sat af.
Men nu var der jo bare det ved det, at hun havde glemt at udtale, hvad det var for en forbandelse, hun ville forbande det med, og derfor gik der fuldstændig ged i magien. Kongen blev forvandlet til en sofa, og dronningen blev forvandlet til et bord. De glade fjer fra øst og vest blev forvandlet til en potteplante og en fodboldstøvle. Og Tossepose og prinsen blev forvandlet til en fabrik og en bil. Alle gæsterne blev alle sammen til et køkkenbord, rørmaskine, kniv, ovn, komfur. Og den sure fe fra nord blev selv til en sort kaffe. På den måde har de løbet rundt lige siden, og sådan kan det gå hen og gå, når man glemmer både det ene og det andet. Men på den anden side set var de fleste af dem meget mere lykkelige nu end dengang, da de var sig selv, så sådan kan det også gå hen og gå, når man glemmer både det ene og det andet. Det gælder bestemt om at holde på hat og briller. Jeg kunne godt drikke en god kop kaffe. Jeg kunne